fortælle jer kort omkring colitis ulcerosa og hvordan vi ser det med osteopatiske øjne. Colitis ulcerosa er en kronisk inflammatorisk tilstand i vores tyktarm. Tilstanden ved man ikke helt præcis, hvorfor den kommer, og den kan give forskellige symptomer. Det er ikke alle, der har symptomer fra den. Nogle de har rigtig kraftige symptomer. Betændelsestilstanden kan man sige, det er i tarmene, i tyktarmen vil der være en kronisk betændelsestilstand, og den her betændelsestilstand, det kan så bluse op og ned. Betændelsestilstanden, den kommer fra vores immunforsvar, som forsøger at reparere en skade i kroppen. Så på kort sigt er inflammationen sådan set rigtig god omkring vores tarm. Problemet er, hvis tilstanden er kronisk, og inflammationen bliver ved med at være der over længere tid, så kan det gøre tarmene mere stive, altså mindre bevægelige, og det kan have nogle negative konsekvenser, både i forhold til tarmens funktion, men også i forhold til vores rygsøjle, vores nak, og især vores lænderyg kan blive hårdt påvirket af det her. Og det man med osteopatisk behandling kan gå ind og gøre, det er, at man kan gå ind og bedre bevægeligheden omkring tarmene. Ved hjælp af manuel behandling kan vi gå ind og få fat nogle bestemte områder, teste af, om det bevæger sig, som det skal. Hvis ikke, så kan vi langsomt og forsigtigt få det til at glide bedre. Og det kan hjælpe med, at tarmene bedre kan udføre den her peristaltikbevægelse, som de skal lave, for at det fungerer optimalt. Derudover ved at lave manuel behandling i maven, så kan man også øge blodgennemstrømningen ind til tarmene. Blodgennemstrømningen kommer igennem noget, der hedder et mesenterie, som er sådan en slags rør ind til tarmene, som vi har inden for vores kropstamme af. Så ved at tage spændingen af de her mesenterier, ved at få det bevæget ordentligt igennem, så kan man bedre blodgennemstrømningen til organerne, som sikrer en optimal funktion. Og derudover så kan vi også se det fra et neurologisk synspunkt, hvor vi går ind og kigger på, hvordan tarmene er styret. Og det er det op for vores vagusnerve af, for vores korsben, vores nakke og vores bækken. Og hele vores brystryg er ansvarlig for at styre vores fornøjelsessystem. Så ved at gå ind og have fokus både på nakke, brystryg og lænd, samtidig med at vi kigger på maven, så kan man nogle gange opleve nogle lindrende effekter i forhold til colitis ulcerosa. Det er en kronisk tilstand, så osteopati kan ikke fjerne det. Det er meget vigtigt at pointere, men i nogle tilfælde så kan man opleve en god effekt i forhold til behandling af tilstanden.